præsenteres af Oddset. Velkommen til dagens første bet her på Heavy Betting, hvor vi jo må sige, at vi har været en lille smule uheldige ude i flipsen, at England taber i overtiden, og så får Kroatien scoret lige inden halvlejen mod Tyrkiet. Men derfor har vi i dag inviteret vores absolutte topstjerne, Mr. Moneymaker, manden, der inden EM sagde, at han var garanti for, at han lavede penge. Er du kommet godt i gang med EM? Ja, sådan nogenlunde. Ikke? Ja. Ja, det er da plus, men det kunne godt have været lidt større. Men jo, turneringen er lang, ikke? Var, så det er næsten som sex. Bomberne er godt i gang, så er man som regel godt ind. Nå, ja. den anden historie. Vi skal selvfølgelig kigge på dagens første opgør, og du sidder, fordi du er kæmpe Spaniens chef. Mm. Og det er Spanien, som møder Tjekkiet i dag. Og der er vi ude på, at det bliver en spansk sejr, muligvis. Men det bliver i hvert fald ikke en stor sejr. Nej, vi spiller på, at hvis Spanien vinder, så vinder de maksimalt et mål. Og ja. Vi vinder selvfølgelig også, hvis Tjekkiet overrasker og vinder, eller ja. Spiller uafgjort. Ja. Ja. Så til 1,68 hos Unibet eller ja. 8,88. Er det et udtryk for, at Spanien ikke er lige så stærke, som Spanien har været? Nej, det synes jeg bestemt ikke, ja. Jeg synes også, at altså, du skal tænke på, at det hele ryggraden på det hold, det er spillere fra Barcelona og Real Madrid. Spillere, der har... De har jo haft begge to, eller begge klubber har jo haft en OK sæson. Ja. Den ene klub med en Champions League-sejr, og den anden med det dobbelt. Ja. Så på den måde, så har de jo vundet rimelig godt og spillet et hav af kampe. Men de er trætte? Ja, og jeg tror måske også, at de, altså, hvis de vinder i EM den her gang, så er det jo tredje gang i træk. Ja. Jeg tror ikke, at motivationen er så kæmpestor. Jeg tror i hvert fald, at nogle af dem gerne ville have haft en ferie. Ja. Men selvfølgelig, nu er de her, og nu skal de vise... Hvorfor de er her, at de selvfølgelig går efter at vinde det. Men og så kan man sige, at der er jo ikke rigtig nogen grund til for Spanien, altså hvis de kommer foran 1-0, ja, selvfølgelig går de efter 2-0 også, men 1-0, det er jo super, super resultater. Ja, ja, selvfølgelig. Det er jo også en del af det, og i øvrigt så har de fleste EM-kampe jo været meget tætte nu her indtil videre. Det tror jeg egentlig også, den her bliver. Jeg har i hvert fald svært ved at se Spanien køre Tjekkiet over. Der er jo også den sag med De Gea, der er 4 år gammel sag, men som lige pludselig blusser op, mens de er på træningslejr, eller i hvert fald til en slutrunde. Ikke? Og der er jo selvfølgelig, at De Gea, han bliver meldt ind. Det er nummer 6, og en, som er blevet lukket ud i nummer 6. Ja, en 4 år gammel sag med U21-landshold i Madrid, hvor der åbenbart er flere spillere impliceret, men altså, de har jo pure afvist det. Men alt andet lige, så kan det ikke lade være med. Altså, det var det eneste, journalisterne ville snakke om, selvom de ikke fik lov til det på pressemødet. Så jeg synes, at Tjekkiet er et homogent hold, ikke? Vandt deres EM-kvalgruppe foran Holland og Island og Tjekkiet. Ja. Så ja, og så synes jeg også, altså man kan sige, at i EM-kvalden, det er et ok offensivt hold, men de klarede det faktisk meget godt de gange, hvor de ikke havde bolden. Mod Holland, der vandt de begge kampe, hvor de havde bolden klart mindst. Ja. Og de slog Tyrkiet ude, men så havde de problemer med at tabe sig til Tyrkiet hjemme, hvor de havde bolden mest og sådan. Ja. Så jeg tror egentlig også, at det passer dem fint nok, at det ligesom er at Spanien, der skal svinge dirigentstokken. Ja. Så derfor, nu skal vi igennem. Ja, det kan vi kommer direkte tilbage. Det er Spanien, de vinder med max. 1 mål. Det som hedder Tyrkiet plus 1,5. Ja. Det er det, bettet rent teknisk hedder. Vi har fundet til odds 1,68 hos Unibet. Og hvor langt ned vil du spille den? Jamen, i hvert fald 61. Ned til 61? Ja. Sådan er det. Det var første gang, vi så Steffen Seivild ind her ved EM. Der bliver masser af andre muligheder for at kigge med. Som sagt, vi er her hver eneste dag. Der er et webbet på samtlige kampe under EM. Og der er naturligvis også skriftlige analyser. Så husk også, du kan stadigvæk nå at tilmelde dig vores konkurrence på Facebook, hvor vi kårer EM's bedste bettor. Held og lykke. Programmet præsenteres af Oddset.